Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Octopus. Her er vi fat i den helt klassiske model, lavet i mellemstørrelse i flettet skind. Det ene forskellige stykker skind, der er brugt her. Det eneste, der er sådan ens ved den, er, at det er blå og grønne farver, der er brugt. Meget flot sammensætning. Hvis vi tager herop, åbner vi med lynlås ind til et stort rum. I den ene side er der to lynlåslommer, der er opdelt med velcro, så der faktisk er en tredje lomme også. I den anden side er der små rum til mobiltelefon osv. Ellers et stort rum nede i. Skulderremmen kan reguleres, så den kan blive så lang, at man snilt kan tage den over hovedet, og hænderne er fri og så afsted. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.